Der i 68, der kom der en dansk power trio til verden. Frost og Gudmand og Ingemann. Det hed Young Flowers. Og Peter fortalte mig, at han blev inspireret af et digt, hvor Whitman havde skrevet, den amerikanske forfatter, hvor Whitman, The Daybreak. Så lad os lige hilse lidt på Young Flowers. Yeah.
Tak for det. Der var de omfra, og den måde, der er Daybreak.